Du kan holde. Ja. Okay. Lægger den på YouTube. Ja. Og så ind på min hjemmeside. Ja. Eller min blog. Det er kødt. Ej, hvem er det? Det er min mor. Hvem er drengen? Nå, det er Justin Bieber. Det er en flot baggrund, jeg har. En i kort. Er det Justin Bieber? Ja, han er ulækker på det billede. Det er forfærdeligt. Han er så klam, Justin Bieber. Mathilde, du har stadig min blazer på. Er den ikke flot? Nej. Og nu kan jeg ikke se noget. Der er kun 25% tilbage. Hottie. Dot nutty. Nej. Jeg tror folk de glor ret mærkeligt på os. Bare lidt. Jeg er også mærkelig. Det kan sådan Der var lige en der cyklede forbi. Ham der. Han kigger meget mærkeligt på mig. Og det var en is. Og vi går. Og går. Nej, du må ikke gå fra mig. Folk tror jeg er mærkelig, når jeg går lige med sådan en computer og snakker til den. Hold lige. Nu kan du ikke genkende mig. Nej, hej Hotte. Ej. Franked. Hvad laver vi egentlig? Vi er på vej tilbage til skolen. Juleman! Woo! Gaver et eller andet. Vi er på vej tilbage til skolen efter at have filmet vores kortfilm. Er der noget trafik? Ja, der var en cyklist. Hej Anton! Anstalter. Sådan noget der sindssyge hospital. Så er det begyndt at blive over for Så kan det komme ind på min hjemmeside. Nej. Ja. Mathilde! I'm waiting for you. Hvorfor er der en flag på busserne i dag? Det er fordi min mor har fødselsdag i dag. Okay. I himlen er godt nok blå i dag. Med flotte skyer på så. Shit. Hold godt fast. Så er det bare sådan helt sygt. Jeg er bare sådan helt fucked up mærke. Smil på film. Datoen er. Tryk lige på den der knap, den nederste. Den der her. Hold fast med. Ligesom den der break. It's my drug! Hvad er det? Den 26. Og klokken er 13:38. Vi har fri om 5 minutter. Woo! Mm. Vi er simpelthen nørder i den her klasse. Vel, det er kun mig, der er nørd. Og Mia, hun er også lidt nørd. Okay, hvis du ser den her video, og du synes, den er røvkedelig, så kan jeg godt forstå dig. For det eneste, den går ud på, det er, at vi går hjem. Nej, vi går faktisk ikke hjem. Vi går hen til en skole, eller til vores skole. Det er meget hot. Og nu kommer vi hen til nogle børn. Irriterende børn. Jeg hader børn lige i øjeblikket. Nu kan vi se meget bedre end før. Okay. Okay, der er ikke mange børn, men der er lidt børn. Og de... Ej, I går ikke mere, så var jeg over i handen, ikke?
efter træning, ikke? Og så var der sådan nogle drenge, der træner, ikke? Og så var der skive forbi den her hal, og så stank der bare mandesved. Fuck, det var så ulækkert. Wow, se hvor blå himlen er! That's just amazing. Awesome. Because you love, hvad? Det der Amazing Amanda ting på. Amazing Amanda, det kender jeg ikke. Jo, der er sådan en reklame, der er til et fjernsyn. De har lavet helt nyt her på parkeringsting. Kan I se det? Nej. De har lagt nyt asfalt. Og ny bum-ting. Nej. Hvad hedder sådan en ting? Højde-ting. Bum. Nej, sådan en højde-ting. Yes. Nej. Vi går over her, ikke? Ja. Nu går vi over gaden. Because you love me. Jeg kunne godt se, hvis jeg lige faldt med den her, men shit. Men vi made it. Nu er vi der snart. Kom med, jeg skal ikke gå alene. Folk tænker, okay, crazy woman, når de går forbi der. Jeg er også lidt mærkelig. Hvor lang er den indtil videre? 6 minutter. Ja, i lige måde. Way. Vi er nået indenfor. Inden vi døde. På vej op i klassen. Hey, har det godt? Hvor er Mathilde? Vi venter her. Hey, hvor er din flotte vest henne? Ja. Mias var undskyld. Bare tage den i røv. Nå, nu går vi op. Hej! Du vil godt, det kommer på YouTube, ikke? Det er fordi min røv er så hård. Ej. Yes! Hej, Sissa. Sig velkommen til klassen. Velkommen. Woo! Ej, det er Justin Bieber. Okay. Nu er Andrea meget træt. Nej! Vi skal lave fysikrapport! Jeg tror de er fri. Nå. Hej! Skal vi sige farvel? Skal vi sige farvel? Har vi noget for til i morgen? Okay. Hej.